Hvad er det? Olaf, ombag det mig. Hvad skal du bruge det der til? Det aner jeg ikke. Sænk dit våben. Og I sænker også jeres. Arendal soldater. Truer du mit folk, løjtnant? Sig mig engang, kan du komme til, Jelena? Hvorfor ser den soldat så bekendt ud? Herr løjtnant! Tag sværet! Ja, tag sværet! Det var magi. Så du det? Selvfølgelig så jeg det. Der fik de lige det glatte lag, hva'? Har de været fanget herinde al den tid? Ja. Hvad skal vi gøre nu? Den klarer jeg. Hej, jeg hedder Olaf. Undskyld. Ja, jeg får det bare lidt for varmt med tøj på. I undrer jer sikkert over, hvem vi er og hvad vi laver her. Men det er egentlig meget enkelt. Det begyndte med to søstre. Den ene født med magiske kræfter, den anden født helt uden. De elskede snemænd grænseløst. Anna, nej, for højt! Smask! Mor og far, hjælp! Smak! Døre, der smækker overalt. Søstre revet fra hinanden. I det mindste havde de deres forældre. Men forældrene dør. Hej, jeg hedder Anna. Jeg vil giftes med en mand, jeg lige har mødt. Elsa går amok. Sne, sne! Nej! Magien strømmer gennem mine snefnuk. Jeg lever. Ispalastin! Ispalastin! Forsvind, Anna. Klum, klum. Mit hjerte. Vil du godeste? Kun en ægte kærlighedsgerning kan redde dig. Her er et ægte kærlighedskys. Du fortjener det ikke, for ved du hvad? Jeg er skurken. Hvad? Og Anna fryser ihjel for evigt. Anna. Men så tør hun op igen. Og så vækkede Elsa de magiske ånder, og vi blev drevet ud af vores kongerige. Og nu er vores eneste håb at finde sandheden om fortiden. Men vi aner ikke, hvordan det skal gå til, bortset fra at Elsa hører stemmer. Så vi har lidt at arbejde med. Nogle spørgsmål? De er helt med. Er du virkelig dronning af Arendal? Det er jeg. Hvorfor skulle naturen belønne en person fra Arendal med magi? Måske for at råde bod på dit folks handlinger. Mit folk er uskyldigt. Vi ville aldrig have angrebet først. Må sandheden komme frem? Hej. Hvad sker der her? Nå ja, løjtnant Mathias! Biblioteket, andet portræt fra venstre. Du var vores fars personlige vagt. Agner. Hvad skete der egentlig med jeres forældre? Vores forældres skib forliste i Sydhavet for 6 år siden. Jeg kan se ham. Jeg kan se ham i jeres ansigter. Kan du? Soldater, nok er vi lidt op i årene, men vi er stadig stærke og vil med stolthed tjene Arendal. Nej, vent. Der er nogen, der har kaldt mig hertil.